Jeg er i gang med at afvikle en karriere som influencer. Når karrieren går nedad, ikke? Du er ikke så populær, du får ikke så mange views og likes, så begynder virksomheder at kontakte dig på den måde, hvor de siger, hey, det er super fede ting, du lavede for 6-7 år siden. Vi tænkte på, kunne du tænke dig at lave en kampagne med os, hvor du bliver betalt i produkter? Ja, det vil jeg gerne, siger jeg så. Så jeg har for nylig lavet noget for Sinful. Ja, det er også irriterende. Og det er jo meget med onaniprodukter. Og jeg ved ikke, hvor mange af jer, der har prøvet at onanere. Prøv at klappe en gang. Nej, det må man godt lyve om, det er fair nok. Men I kender det. Jeg er en dreng, jeg onanerer som dreng. Jeg står foran køkkenvasken. Det kører. Pornhub. Jamen, jeg er begyndt at gøre det ude i køkkenvasken. Ikke? Lad os nu bare få det klaret. Det er noget praktisk, der skal overstås. Også fordi, når jeg stod nede på badeværelset, det der med øjenkontakten, ikke? Jeg gider det ikke. Prøvede at have solbriller på. Jeg synes bare, det var lidt sejt. Jeg synes faktisk bare, det var lidt sejt.